Ja, og dagens knop, det er så råbåndsknopet, hvor man tager rebet, ikke? Og så ligesom ind under, og så rundt der. Nej, kommer. Ja, det er vores nye ulveunge, Klaas. Velkommen til. Sæt dig ned. Velkommen til vores sociale fællesskab her hos spejderne. Vi er lige i gang med råbåndsknop. Det er sådan en dejlig knop, det er dagens knop. Ja, velkommen. Hils Benny, Brian, hils på Klaas. Benny. Jeg kan se på træernes skygger, at det nok er her omkring vores nye leder kommer. Fordi jeg tager nemlig til Indien for de små indiske børn skal også lov at lære deres knop. Så jeres nye leder kommer her, tror jeg. Ja. Det er Søren, som vil tage over, mens jeg er i Indien. Og de små løbler, men altså, nu skal vi lave lidt navneleje. Det er hinanden at kende. Jeg synes, vi skal lave lidt danse af vores egen navn. Vi ligesom udtrykker vores egen personlighed. Nu skal I høre her. Jeg har jo arrangeret en lille hyldetur til jer, så vi rigtig kan komme til at lære hinanden at kende. Nej, men det kan vi lige så godt glemme. CO2-udslip. Det duer ikke. Vi går. Hold op i jeres ting, og så går vi herned. Nej, det er jeg, der skal gøre det. Ja. Det var rigtig flot. Og nu skal vi der og lave bål. Så hvis I finder 2 stykker træer, ligesom det er det, så går I bare i gang. For tændstik og lighter, det bruger man ikke, når man er spejder. Hvor Søren den? Det ved jeg ikke, Jannik. Hvad satan? Hvad skulle det til for? Du er nørd! Gå ud og finde ud af, hvor man er. Okay. Silent Bob Strikes Back. Ah!